Hej, du snakker med Helle fra Helvegårdscenteret. Ja, hej Søren. Ja, nu har jeg jo fået snakket med Maja. Ja, Maja er udmærket godt klar over, at du bliver urolig, når du kommer også midt ind i sådan en drama-agtig, hvis man kan sige det sådan, ikke? Men der er fuld kontrol på det, skal du vide, og hun forstår det udmærket godt, det gør vi alle sammen. Ja, men vi passer på hende. Hun vil også gerne komme tilbage lige efter. Ja, men her på Helvegårdscenteret er det jo vigtigt, at vi tager hensyn til borgerne, og hun vil gerne ligge lidt længere. Ja, jamen jeg kan sagtens se det, men du må også tage til hensyn til, at vi vurderer, at hun har været lidt værre, end hvad du måske har regnet med. Ja, jamen vi gør alt, hvad vi kan. Skal vi ikke lave en aftale med, at du kommer bare på besøg, når du har brug for at se hende, og ellers så ringer vi til dig 2 gange om ugen og fortæller, hvordan hun har det. Ja, det lyder godt, ikke? Godt, ha' det godt, hej. Hej Maja. Ja, nu har jeg fået snakket med Søren. Og han stoler på, at vi har styr på hans mor nu. Og jeg fortalte lidt omkring, hvad du har fortalt mig. Og fortalte, at vi selvfølgelig godt forstod, at det er lidt svært for ham. Og når vi så har hans mor nu, at han ikke ser hende dagligt. Og han bliver urolig, når han kommer ind midt i sit bestyr, ikke? Og bare ser sin mor stadig ligger i sengen. Det forstår han udmærket godt, ikke? Ja. Det er da rigtig dejligt, at der er styr på konflikten nu, og det er godt, at vi kunne forløse konflikten og sådan noget, ikke? Jo.